der. Den bliver vi glade for. Nej, hvad er det for Det er noget? noget, der kan Nej! Nej, det er lige, hvad du ønsker dig. Næste gave, det er 10 batterier. Der kan du ringe til farmor. Der kan du ringe til farmor. Og en blødpakke. What happens at daycare? Du ved, hvad det er? Stays. Er det egentlig et købt der? Nej. Det er mærke, det kan jeg godt. Det er en lidt 10 Nej, hvad er det? Den er fin, ja. What happens when grandma stays at grandma's? Den har du fået. Ja, det er den, det er. Læser du? Ja. Nu skal du bare se, hvad der er inde i. Altså, Pias gave til August. Det der er hovedindgrediens. Hvad sker der? Nej. Nej. Kom så. Nej. Nej, vil du det? Nej. Ej, det kan Andrea. Den er flot, hva'? Ej med dig, jeg æder kaj. Det er mig. Det er bare vent, til du får mor. Nej. Nej. Nej, hvor er de flotte piger. Er det en gave til Ida eller til Pia? Det var derfor, jeg gerne selv ville beholde dem, faktisk. Hej, August. Og hører om en, der er yndig og fin, og grønne fjer og vinter på land. Så er det mig, Andrea. Og så er der den der med isetand. Når jeg vidste, du siger Prøv at det. isetand, giver det til. Det var det gode kaj-ansigt, det der. Grønne kaj, skønne kaj, kender mig, siger nej. Ja, det er sgu da ikke til. Glædelig jul, August. Men der er lidt skilt på, der ikke er, man skal lege med. Han er interesseret skilte. Det er et fint skilt, det der. Prøv at tænke, de har ligget så længe hjemme med mig, ikke? Jeg har været hjemme og synge for mor og far. Har du slidt far op? Ja.